Hvad siger du til det? Jamen, det var super. Selvom jeg synes, de forsvarede rigtig godt, men jeg synes, fik vi kom igennem det stærke forsvar og scorede en masse passer. Jeg er meget tilfreds. Og hvad siger du med din egen præcision? Hvad siger du til den? Jamen, jeg synes, det er rimelig solid kamp, at en stopper ude på Vesterkanten, der laver nogle skills, men jeg er tilfreds. Jeg er rigtig tilfreds. Det bliver så til endnu en sejr. Hvad tænker du om jeres mulighed videre frem i turneringen? Jamen, jeg har kun én ting at sige, og det er, at vi ses i parken.